Det er den der 300 HKV. Okay, med kun 6 business. Og 10 pitch og en enkelt. Så en økonomi klasse. De får 5 ekstra. Det gør jeg, fordi så er de lidt glade, så bedre, men jeg har også rimelig god søgte bedre, jeg tjener lidt mindre, men de er så glade, fordi så får jeg bedre booking og sådan noget. Og de får også bare max stewardesser der. Så lad os lige skifte kabinen ud på den der. Sådan en med 6, så bliver der også et par økonomisæder ekstra. Så lad os kigge. Flere, de har 3 af dem nu. Lad os lige kigge på de andre. Der er sådan en 300. Der så det den der Tenerife, og lige starter Rodos. London Rodos bliver den altså tilbage i aften, og der er jo så helt fyldt. Det behøver så ikke at skifte sæden ud på den der. Også det der London Tenerife er helt proppet. Altså så kunne man jo godt, man godt sætte billetprisen 10% op, men så det er jo fint nok, som den er der. Jeg tror faktisk, du tjener for lidt. Jeg tror, du tjener for lidt. Jeg tror, det skal være over 10.000. Også leasing er ikke så meget. Det er 50.000 på den der. Men jeg tror, det er for lidt. Der er også piloter og sådan. Så må lige kigge på det. Nej, det er så 4 gange om, så laver 4 gange om dagen, tjener 5.000, 20.000 om dagen. Så tjener 20.000 om dagen gange 7. Det er 140.000, og leasing er kun 50.000 eller sådan. Så det må give en lille overskud, eller i hvert fald må lige tæt, altså. Fordi så skal jeg til at have alt muligt, så skal jeg ekstra papir, så skal jeg sætte lave regnskab med London Rotorsruten plus. Den står på plus 10% default, så skal jeg til at lave sådan nogle lister. Og så når booking ikke er 100, altså når booking er 100, kunne jeg godt sætte 10% op. Det kunne jeg godt. Og så går der en uge, 14 dage og sådan noget, så falder min booking voldsomt, så sætter jeg ned til 0 igen. Nej, sætter ned til default, og så kommer der ikke nogen passager tilbage igen, og så går det bare. Jeg har prøvet det. Jeg har ikke prøvet det før, men jeg kender det der spil her. Jeg ved ikke, om jeg kender det der spil, men jeg ved bare, at det der booking falder bare lige pludselig, og så kan du sætte prisen ned til 0. Så kan du flyve gratis, og så kommer der altså ikke nogen kunder alligevel. Så det er tilfreds bare at tjene lidt. Det er jo super godt, der er fuld booking. Jeg tjener bare ikke, så vil du godt tjene måske lidt mere. Mange har jeg dem? Jeg har kun to af dem. Det er en anden type, det er en 400 HKV. Det er sådan lidt større. Jeg har en, to af dem. Jeg har kun to af dem, og så har jeg sådan en lidt større, en 400.
Se, den har også, den har fuld Fuerteventura til London. Så den giver bedre den her. Så den giver endnu mere 15. Men det er simpelthen fordi der er sådan en standard kabine på. Nej, jeg har 18 business. Nej, jeg har så lavet min egen kabine med lidt ekstra benplads og sådan lidt ekstra. Og se på, hvad de synes om det. Det er de nu ellers rimelig tilfreds med. Altså min priser er nok lidt for lave. Det er nok de der Boeing 757, der tjener sådan pengene. Så jeg ved det ikke, så jeg gider bare ikke. Så skal jeg til at sætte, klart når det er fyldt, så skulle jeg til at sætte prisen op 10%, så skal jeg til at lave sådan nogle lange lister. Så det er den nye der, som flyver i overmorgen, Casablanca, London Heathrow. Og London Cairo, altså man ved altså ikke på de nye ruter, om der overhovedet kommer nogen. Så altså, man kan også bare putte ind på nogle ruter, der giver overskud, så kan man bare putte flere fly på. Så man synes, det er bedre. Det er den der London Tampa, der kun flyver der. Så giver også pænt overskud. Så vi har ikke nogen mistet vores business passager. Vi kan også bare, så der er ikke nogen business 2. Vi har skiftet kabinen der. Så det tager også nogle dage. Der er tre forskellige kabiner. Der er en der med første klasse og 24. Så der er en 12 uden, og så er der en på 6. Så den giver 34. Det er fint nok. Så bare måske drop business. Man kan ikke få mindre end 6. Så hvis der kun kommer 1 mellem 2 og 3, så tror jeg ikke det kan betale, så tror jeg det er nemmere bare at droppe det. Drop det. Det er London, Delhi.
Der har vi en der med 180 London Daily. $38.000, det er mange penge. Så det er fint nok. Så yes, vi har de der, der ligger og ruer rundt dernede. Så den i morgen vil godt cancel den der. De der flyvninger i morgen kan godt droppe den. Så er der det der Montevideo. Så må vi drop den der flyplan. Drop det der. Drop det her Falklandsøerne, halløj. Lad være med at bruge mere tid på det. Drop det der. Slet der, så flyt den op. Men jeg kan også flyve mellem Gibraltar. Lad os prøve at putte den ind mellem Gibraltar og London Heathrow. Det kunne den er godt. Det tror jeg godt den vil. Og der er så arrival slots. Jamen det er en tæren mum, det er sådan, sådan man skal gøre, man skal så godt tage en time og lave sådan en flyplan. Hvis der er røde arrival slots. Der var noget grønt. Sig nu lidt.
Så er der Departure, det bliver bare værre og værre, som tiden går. Se, der var en der, så